Vi prøver lige en gang til. Kom. Skal vi se, om du kan komme derud af. Afsted. Ja, og det. Ja, kan tage med den. Hvor dygtig. Prøv igen. Tak. Dygtig, mis. Dygtig. Du er så dygtig. Prøv igen. Nu skal du holde øje med den her, du. Ja, hold så øje med den. Nej. Kom så med den. På plads. Tak. Tak. Ja. Tak skal du have. Sidste gang skal vi se, om vi kan få det helt ud af døren. Ja. Kan den nemlig godt. Ja, du er dygtig. Det er jo flot.